Det er nu, at vi skal samles for at beskytte vores jord mod den massive elektrosmogforurening, der truer insekter, fugle, dyr og mennesker. Derfor afholdes igen Worldwide 5G protestdage den 18. og 19. september, hvor grupper og organisationer rundt omkring på jorden i fællesskab gør politikere, regeringer, medier og befolkninger opmærksom på de biologiske skader, som den trådløse elektrosmog forårsager. Gå ind på hjemmesiden www.stop5ginternational.org for at se mere om de internationale events. Og som optakt til de internationale Stop 5G events, kan du den 17. september kl. 20 deltage i et dansk webforedrag, hvor du kan høre om Videnscenteret for elektroforurening, hvordan du forhindrer opsætning af telemaster, om de usynlige ofre for elektrosmoggen, og hvordan du beskytter dig mod elektrosmog, samt de europæiske og internationale samarbejdsnetværker mod elektrosmog og 5G, og om strålingens helbredseffekter og videnskaben bag, samt om energiforbruget vil eksplodere med 5G-udrulningen. Se mere på www.stop5g.dk.